Og vi har vores fodboldeksperter, YouTubers. Ja, som du kan se, det er tydeligt, at Chelsea har overtaget i kampen. Jeg har haft et skud på inderstøjen. Du har også haft et skud på en. Øj, det er spændende. Det er også det eneste, det rigtige, jeg har haft. Godt træk af Torres. Så brænder han. Og Torres har skulle score måske 2-3 gange. Det er sindssygt. Følg med. Følg med! Øj! Det kommer ud til os! Og lad os straffe, hvad laver? Nej, frispark. Frispark. Et farligt frispark, det er købt. Vi så, hvordan det gik lige før med Chelsea's frispark. Ja, de skal ikke sparke. Han går med op. Det står stadig 1-0. Og der er vi nummer 24, han er med. Så bliver det fantastisk. Så skal han lige med. Nej, han er med. Jeg skal bare hen. Jeg tror, det er Louis, der får dig. Jeg tror, det er Louis, der får lov til at skyde. Hvorfor skulle han skyde? Fordi han brager den. Ja, vi fik det på optagelse. Vi har det på optagelse. Det er sindssygt mål. Prøv at se det med Theo i gang. Han viser fint i sit glæde. Han er fint med så jubler. Og så er det foran 2-0. Det var målet af nummer 4. Hallo, er der nogen, der har ham? Jeg tror, jeg har ham. Har du? Nej. Ja, du Hvorfor? Kom. Det er Ja, okay. vanvittigt. Hallo, jeg